Det her, det er driftskærmen, som er den skærm, håndkontrollen viser, når teleskopet det bare kører almindeligt og står og tracker objekterne. Det, der vises her, det er, at man har rektascensionen for objektet her, eller for teleskopets position her, og man har deklinationen for objektets position her. De her to koordinater kan man vælge, om man ønsker at have dem som rektascension og deklination, eller om man vil have et andet koordinatsæt. Så heroppe i øverst, der har vi en ikon, der viser batteritilstanden, og der forsvinder de her bare efterhånden, som det batteri, man bruger, det bliver afladt. Så er der en ikon her, der viser, at monteringen den er alignet på 2 stjerner. Den næste ikon her, den der står stille her, den viser normalt tracking. Og herude der har vi så en ikon, der viser, at vores koordinatsystem, det koordinatsystem, vi har hernede, at det er et stjernekoordinatsystem. Og sidst herude har vi en ikon, der viser, at opstillingen kører i det, vi kalder speed mode. Det vil sige, at den hastighed, den kører med, afhænger af, hvordan man drejer på knappen. Det kan jeg lige prøve at illustrere. Når den står i det her op, så hvis man drejer her, så begynder den langsomt, ganske langsomt at køre, og jo flere trin man drejer den her op i, jo hurtigere kører den. Og så kan man dreje ned. Man kan styre farten i én bevægelse, man behøver ikke vælge hastigheden ved at taste et nummer ind, noget man kan gøre det direkte på knappen. Den anden knap herovre kører på samme måde i deklinationen, så man kan bruge den med venstre eller højre hånd. Og den midterste knap her, ja, den bruges så til at køre i rektascensionen på samme måde med hastigheden. Den pil, der kommer frem heroppe, den viser, hvad vej den kører. I øjeblikket kører den altså mod vest. Og hvis man drejer den anden vej her, så kan I se, at pilen viser så, at den kører mod øst. Prøv at køre op og ned. Her viser pilen så, at den kører opad. Og den kører nedad. Når man kører i en bestemt retning og en hastighed her, så kan man stoppe på 2 måder. Man kan dreje baglæns, som jeg gjorde før, men man kan også vælge at trykke på knappen her, hvor der står stop, så stopper monteringen med det samme. Eller den anden mulighed er, hvis den kører her, så kører den retning her, så starter man så drejer på den anden knap, så stopper den også. Hvis man slår trackingen til, det kan man gøre inde i menuen herinde, så vil man se, at den her ikon her, eller prik, den begynder at løbe, og det viser så, at monteringen tracker på stjernehimmelen nu. Speed. Ja, speed. Hvis man trykker på knappen hernede, eller vi kan lige starte med at sige, at de her 3 tekster, der står her, de svarer til det tryk, man laver på den her knap, det er menu. Hvis man trykker på den der knap, så er det her skift, og hvis man trykker på den her knap, så bliver det stop. Hvis vi prøver at trykke på den, der hedder Speed Step, så trykker vi her, sådan. Så skifter den over til at vise en anden ikon over, der er en trappe. Og det betyder, at nu kører teleskopet i små skridt, i stedet for at køre med en hastighed, så kører den en afstand. Og hvis vi prøver at køre en gang her, så kører teleskopet et lille stykke. Det kunne vi ikke se, for det var et meget lille stykke. Man kan så stille, hvor lange de her trin de er. Så hvis vi går ind i menuen, og så går vi ned i den, der hedder Set Distance Step, og vælger den, sådan der, og så kan man gå ned og sige, at det her det er buesekunder, vi går ned og siger, at vi sætter den for eksempel til 60 bueminutter eller 1 grad, sådan der. Hvis så vi gør det herude, så kører den 1 grad og stopper. Og gør det igen. Sådan der. Og så kan vi skifte tilbage til speed ved at trykke her. Hvis vi trykker på den her over, så kommer vi ind i menusystemet. Sådan her. Og det her, det er vores driftmenu. Der har vi go to objekt. Vi har muligheden for at sætte de her distance step. Vi kan synkronisere. Det bruger vi, når vi kommer tæt på en, eller skal synkronisere på en stjerne, der står tæt ved et objekt, vi ønsker at gå over til. Så kan vi køre med nogle corrections. Det er blandt andet PC, som vi forhåbentlig ikke bruger. Så har vi tracking. Man kan tænde og slukke for tracking. Man kan vælge et koordinatsystem. Og man kan komme tilbage til hovedmenuen. Vi kan prøve at vælge koordinatsystem her. Så kommer vi ind her.
Og der kan vi se, at den står på ekvatorial i øjeblikket, og det stjernen herude, den indikerer, at det er ekvatorialsystemet, der er valgt i øjeblikket. Så kan vi så vælge at sige, at vi vil gerne have vist alt azimut koordinater i stedet for. Så trykker vi her, og nu kan vi se, at den viser alt azimut koordinaterne, og ikonen heroppe, den er skiftet til 3, som illustrerer, at det er alt azimut koordinater og ikke stjernekoordinater. Så gå ind i